Hej med jer, og hjertelig velkommen til Best of Horsens Oplevelses-TV. Jeg ved ikke, om du kan se lokationen, men vi er faktisk på Søndergade i Horsens. Jeg sidder foran den her skønne bil, som holder lige ude foran Bytorv Horsens. Og hvorfor jeg sidder her, ja, det vender vi tilbage til om et lille bitte øjeblik. Men vi dukker jo op på din skærm for at fortælle om nogle af de oplevelser, som du kan opleve i din oplevelsesby Horsens. Og vi starter allerede i aften, hvor du har mulighed for at få en fantastisk musikalsk oplevelse på kulisselærredet. Der dukker Sand op med hans band, og min Sand, når man ikke har slet rocknalle med. Det er altså en fed koncert, du kan se frem til i aften. Du kan booke din billet på kulisselærredet.dk eller købe din billet i døren. Vi har endnu flere musikalske tilbud til dig. Fredag aften, der dukker der nemlig 3 tøser op fra Dallas i Texas. Det er USA, vi snakker om. De hedder Dixie Chicks, og de skulle være ganske forrygende live. Dem kan du opleve i Forum Horsens fredag aften, og du kan booke din billet på horsensandfriends.dk. Så sidder vi ved den her brandbil, og grund til det er, at der lørdag er stor bildag i Horsens. Og jeg tror faktisk, at du får mulighed for at opleve brandbiler og alle mulige andre spændende biler. Der bliver spækket med biler her på Søndergade, så duk op til stor bildag i hjertet af Horsens hele lørdag. Så springer vi søndag over. Du skal have en hviledag, men allerede mandag så får du mulighed for at iklæde dig festtøjet. Tag den gule trøje på og tag en tur i Forum Horsens. Der er nemlig basketball på programmet. Finaleserien mod Bakken Bears spilles bedst af 7 kampe. I øjeblikket så står der 1-1, og den tredje kamp spilles altså 18:05 mandag aften i Forum Horsens. Så tag trøjen på og bak HIC op. Det var nogle af de oplevelser, vi havde til dig. Vi håber, vi kan inspirere dig til at komme ud og få en på opleveren. Du kan læse meget mere om de forskellige begivenheder. Det kan du på bestofhorsens.dk.